så blev det endelig dag nummer 13, og vi tog med Frederik i byen for at fejre, at projektet snart var overstået. Men for at få en status på hans ånde efter næsten 14 dage, blev vi nødt til at foretage nogle åndeprøver på de folk, han mødte i byen. Skal han have fingrene, skal han ånden? Nej. Jamen altså, jeg kan kun sige det ægelt, og det gør en bevidst om, at man måske skal huske at børste hænder, inden man går i byen, og efter, og når man står op. Og lige en til. Oh no, man. Oh, okay. Oh no. It could almost make you vomit. Det ser altså ikke for godt ud for Frederik, men det lykkedes ham alligevel at komme i kontakt med en yndig pige på en bar sent ud på aftenen. Her bliver det virkelig fortalt om de hårde prøvelser, han har været igennem. Der er ikke noget med noget som helst. Altså, der er ikke... Ingen tyggegummi, ingen tic-tacs, ingen noget som helst. Og hvilken smag har du i munden? Rød. Rød? Rød. Ja, men den er sådan gammel, lidt sur i det. Gammel, lidt sur. Ja, sådan lidt... Vi spurgte hende, om hun havde lyst til at kysse på en som Frederik, og svaret kom ret prompte. Nej. Han ser meget sød ud. Det kan jeg ikke. Men det vil jeg ikke. Nej, ikke sådan lige umiddelbart. Nej. 9 timer til. Jeg igen skal have en tandrensning, og så må jeg børste det igen, og jeg glæder mig. Som et lille barn glæder sig til juleaften. Det skal bløde, det skal bare renses. Bores. Huller laves. Det har været en one fucking bumpy ride hele vejen igennem. Og jeg gør det aldrig nogensinde igen. Jamen altså, jeg kan konstatere jo, at der sidder rigtig mange bakterier. Der er helt op til 4 mm af bakteriebelægninger på Frederiks tænder. Så det er ligesom sådan en helt lag, jeg lige kan skrave af. Det var lige fra en enkelt tand. Det er ulækkert. Tandkødet er også hårdt ramt. Det er blevet svært betændt, og simpelthen blevet så følsomt, at bare du rører ved det, bløder det. Og det bløder også nu her, hvor jeg flytter lidt med det. Maria tager også lige et røntgenbillede af Frederiks tænder, bare for en sikkerheds skyld. Altså, der hvor de største konsekvenser nok vil ligge, det er i forhold til tandkødet og knoglen, som holder på tanden. Det er, når det er sådan, at der først er betændelse i tandkødet, så slipper det, altså det hæver op, og det giver slip omkring tanden. Så kan bakterierne komme ned under tandkødet. Og når de sidder dernede, så er deres affaldsstoffer, og det at de er der, betændelsesreaktionen, det kan simpelthen nedbryde knoglen.